Det er kål, sommerfugl og æg. Og det her, det er kål, sommerfugl og de kan se sådan ud. Ja, de kan se sådan ud. Og vi har mange. De har spist alt rucolaen, så kan du se, at der er en baby, eller mindre. Og så kan de være både lidt gule og lidt sorte. Og de er altså virkelig glade for at være her, kan I se. Der er mange. Og de store kan I næsten se for til mine fingre. De er store. De er jo 5 cm eller sådan noget. 4. Men de er jo fuldstændig. Der står, der er ikke noget rucola-salat tilbage. Men skaderne så prøver at tage dem, spise den.